roserne fraser, da de tog ned, hvor krigerne raser. Fremtiden er saboteret, nu føler de sig bare kasseret. Kan du kende dem, for vi glemte dem. Vi glemte dem, da de kom hjem igen. De drog alle mand ned til krig og sand, for at yde en indsats for Danmarks land. 12 af folk, og der var mange nok til at hjælpe den danske soldaterflok. De tolkede så godt de kunne, men hvor er hjælpen så henne nu? De skortede ikke med roserne fraser, da de tog ned, hvor krigerne raser. Fremtiden er saboteret, nu føler de sig bare kasseret. Kan du kende dem, for vi glemte